i en hurtig vending, når man har travlt. Der er ikke lige tid til at så sin egen krydderurter eller få gæster i weekenden. Der er krydderurter fra supermarkedet en nem måde at lige få nogle friske krydderurter på. Problemet er, at de ofte dør. Altså selvom jeg har sydvendt vindueskarmen, så dør de ofte ret hurtigt, synes jeg. Men med Coltekit, der holder man altså liv lidt længere tid, fordi de får både lys og ventilation. Og med vores selvvandende potter, der skal du ikke tænke så meget over det. Det er bare at fylde vand i og så køre med dem. Og de her små krydderurter på supermarkedet, de passer sådan set perfekt de små af vores potter. Og jeg går med alt, hvad jeg dyrker i potter, der har jeg altid 1-5 cm Leka-huler i bunden, alt efter pottens størrelse. Jeg bruger en lille smule ormegødning, når jeg planter ud. Og jeg bruger generelt ormegødning til alle mine krydderurter, og det gør jeg, fordi at det er noget af det reneste. Man skal ikke tænke over pesticider og alt muligt andet. Så jeg absolut anbefaler at overveje, hvis du gerne vil have en god økologisk gødning, der er god til vækst. Især til krydderurter og den slags. Og du kan også bruge den til vækst af chili og tomater, altså i vækstfasen. Vi starter med basilikum. Putter lidt liggekugler i bunden. Jeg sørger for, at vægen den har lidt længde til, den kan nå ned i vandet her. Jeg går altid lige det, når jeg potter ud med færdige planter. Jeg lige giver rødderne lidt vand i bunden her. Og så trækker jeg rødderne lidt ud, så de har noget at komme efter. Du skal ikke trække rødderne fra hinanden, du skal bare lige løsne dem lidt her fra klumpen. Og så putter vi lidt jord ned ved siden af. Og altså til at plante ud med, kan du bruge ganske almindelig jord til krydderurter. Jeg bruger gerne så priklejord eller kokosmuls, er det jeg ofte bruger. Det jeg bruger her, det er en blanding af kokos, jord og en lille smule perlite, gerne 25-50% perlite. Det gør jeg til alle planter indendørs, fordi at perliten den er med til at skabe noget fugtighed og noget dræn i jorden. Der findes også noget, der hedder vækstler, som du får i de fleste plantebutikker. Jeg har ikke selv prøvet vækstler endnu, jeg skal nok prøve at dele nogle videoer med jer, når jeg har gjort. Så er den plantet ud. Vi giver en lille smule ormegødning. Til krydderurterne her, der vil jeg bare lige give en enkelt, hvad der svarer til en enkelt teskefuld her i starten. Vander vi. Du har allerede set nu, den kan ikke lide at røre så meget ved den, og den kan absolut heller ikke lide at have rørt ved rødderne. Den vil lige tage en uge til 14 dage om at komme sig igen nu. Så du skal ikke begynde at klippe i den, medmindre du absolut lige har brug for nogle krydderurter i aften. Så vent. Så er hun klar til at komme over og stå på hylden. Nu er det 14 dage siden, at vi plantede vores basilikum ud. Og her står hun og har det rigtig, rigtig fint.